Tak for invitationen til at præsentere Kolding-modellen af samarbejde mellem skolebiblioteker og folkebiblioteker. Vi har kaldt det samarbejde for fællesskab med mening. Og det samarbejde det tager sit udgangspunkt i budgetforhandlingerne for 2009, hvor politikerne blev enige om budgetnote, der bad børne- og uddannelsesforvaltning og kultur- og fritidsforvaltning om at afdække mulighederne for et tættere samarbejde mellem skole- og folkebiblioteksområderne. Og man lagde meget vægt på, at det skulle være under hensyntagen til såvel målene for skolebibliotekerne som målene for folkebibliotekerne. Som et konkret resultat af dette udredningsarbejde blev der indført en fast mødestruktur, både blandt medarbejdere fra de to sektorer, men lige så væsentligt på chefniveau. Samtidig så sikredes den politiske forankring via en årlig orientering om samarbejdet til både kultur- og fritidsudvalget og til uddannelsesudvalget. Det kræver både en begavet og kompetent ledelse og for to engagerede og dedikerede medarbejdergrupper til konstruktivt at indgå i samarbejde om gennemførelse af et politisk projekt af denne art. Men det er sådan set lykkedes i ganske høj grad. Det formaliserede samarbejde mellem de to bibliotekstyper har affødt en lang række fælles initiativer, som udvikling af biblioteksorientering, deltagelse i hinandens interne kurser og aktiviteter, jobswap, fælles initiativer til styrkelse af børns læselyst og en løbende dialog om indkøb og abonnementer, så unødigt dobbelt indkøb har kunnet undgås. Men som et mere konkret samarbejdsprojekt til at intensivere samarbejdet mellem de to bibliotekstyper, så besluttede politikerne at etablere et fælles folke- og skolebibliotek i en af kommunens centerbyer, Christiansfeld. Det skulle nemlig ske i forbindelse med, at skolen skulle gennemgå en omfattende om- og tilbygning, og det gav mulighed for, at man kunne opbygge et helt nyt bibliotek fra grunden både med hensyn til de ydre rammer og i forhold til funktion, indretning og design med videre. Og i etableringsfasen her, der var det helt afgørende, at selve grundlaget for fællesbiblioteket blev skabt i et ligeværdigt partnerskab, så ingen af parterne skulle føle sig som en gøgeunge i en allerede etableret rede. En tæt dialog har således skabt en fælles forståelse af biblioteket, og det har lettet alle de efterfølgende beslutninger om for eksempel opstilling af materialer og valg af inventar og andre praktiske tiltag. Det har i etableringsfasen været helt afgørende, at der allerede før starten på det fælles projekt var skabt en velfungerende samarbejde mellem de to bibliotekstyper i kommunen. Fællesbiblioteket, som sammen med hele den nyrenoverede skole skal indvies her den 6. juni, bliver nu betjeningssted for alle Christiansfelds borgere og samtidig skolens pædagogiske læringscenter. Brugerne skal betjenes af såvel personale hjemhørende på henholdsvis Folkebiblioteket og på skolen, og med bibliotekschef og skoleleder i den tostrengede ledelse, som man har valgt. Biblioteket vil være åbent 7 dage om ugen, alle dage, fra 7 til 22 med selvbetjening i ydertimerne. Og det har brugerne i Christiansfeld i forvejen været vant til, nemlig at de har også kunnet besøge deres nuværende bibliotek hver dag i lang åbningstid og kun med bibliotekspersonale nogle timer et par gange om ugen. Den nye samarbejdsmodel vil nu sikre Christiansfeld et varieret bibliotekstilbud på folke- og skolebiblioteket, i kraft af forskellige formål og forskellige biblioteksfaglige kompetencer, til sammen kan give både elever og byens øvrige borgere endnu bedre muligheder for at tilegne sig kompetencer på centrale områder som lærer, demokrati og kreativitet. To i en løsning vil udadtil fremstå som et bibliotek. Der vil være fælles fokus på lærings- og læselyst og sprogstimulering, og der vil blive fælles projekter og aktivitetstilbud og et særligt fokus på digitale formidlings- og læringsformer. Intentionen er nu at opsøge spændingsfeltet mellem de to bibliotekstilbud med henblik på at sætte de to eksisterende bibliotekskulturer i spil og skabe nye bibliotekstilbud i samarbejde med lokale aktører.
Og når Kolding-modellen indtil nu er blevet en succes, så skyldes det først og fremmest en klar opgaveopfattelse. Gensidig respekt og tillid, og dertil en klar rollefordeling. Koldingbibliotekerne og Pædagogisk Center sikrer løbende en høj faglighed på henholdsvis folke- og skolebibliotekarer, så i begge lejre er der en faglig selvforståelse, som er stærk nok til at blive udfordret på både grundholdninger og på konkrete arbejdsgange. Forventningerne til Christiansfeld Fællesbibliotek er derfor store, både som lokalt fællesbibliotek og som udvikler af nye bibliotekstilbud, der vil opstå i spændingsfeltet mellem de to biblioteksfaglige. Og forventningen om, at Christiansfeld Bibliotek vil fungere som en biblioteksdynamo, der rækker ud over de traditionelle, separate bibliotekstilbud. Og at der vil være oplagt, at modellen stilles til rådighed som inspiration for andre dele af Kolding Kommune, og måske endda til skole- og folkebiblioteksfællesskaber i andre kommuner. Vi glæder os i hvert fald til maj, eller til indvielsen i juni, og til at se fællesbibliotek i fuld aktivitet end de næste mange år. Politisk idé, nybyggeri, to-strengs ledelse, som nogle af de ting, man har med i Kolding, og H.C., du er jo i gang med at dele det med andre, der kunne være interesseret i det samme. Susanne Møller, Københavns borgerrepræsentation. På. Her i Københavns Kommune har vi syv forvaltninger. En tager sig af skolerne, en anden af vejen og parkeringsforholdene, en tredje af kultur- og fritidstilbuddene, osv. Og det kan der jo være mange gode grunde til. Men borgerne, de er nok ret glade. For dem er det kommunen, og de kan med rette forvente god og effektiv service for deres skattekroner. Derfor er det også vigtigt, at nedbryde og udfordre silotankegangen, når det er muligt. Det er Ørestad Folke- og Skolebibliotek et rigtig godt eksempel på. Her har to forvaltninger, børne- og ungeforvaltningen og kultur- og fritidsforvaltningen, samarbejdet, og resultatet er et unikt tilbud til byens borgere og skoler. For alle skoler er tilknyttet et skolebibliotek, og rundt om i byen er der lokale folkebiblioteker. De er på mange måder ens. De arbejder med udlån af bøger og andre materialer, med formidling af digitale tilbud og undervisning af brugerne. Men de hører under to forskellige forvaltninger. Det er sund fornuft at se på, hvordan man kan forbedre og effektivisere bibliotekerne i København ved at samtænke dem eller skabe tættere samarbejde mellem skole og folkebibliotekerne. Folkebibliotekerne er langt fremme med digitale tjenester. Det kan skolebibliotekerne nyde godt af. Det er vigtigt at interne organisationsstrukturer, subforvaltninger, gamle vaner og traditioner ikke spænder ben for, at vi altid leverer den bedste service til borgerne. Ørestad Bibliotek er et topmoderne, kombineret folke- og skolebibliotek. Der er jo flere steder, hvor skole- og folkebiblioteker arbejder sammen, men Ørestad er det første sted, hvor man har taget skridtet fuldt ud og skabt et helt integreret fælles tilbud. Det giver 1300 kvadratmeter til begge parter, så derfor kan man lave et meget større og meget bedre tilbud. Der er meget fokus på, at der ikke skal være døde kvadratmeter. Når skolen ikke bruger en biograf eller dramasal, så kan det kulturtilbuddet rykke ind. Og samtidig kan vi støtte op om de læringsprocesser, der foregår på skolen, og samarbejde med lærerne om det. Det giver rigtig god mening. Jeg synes, at Ørestad er en god case, der flot illustrerer, hvordan vi kaster kasserne væk og tænker i nye måder. Altid til gavn for dem, vi er her for, nemlig borgerne. Jeg glæder mig til at diskutere dette emne, for der er mange spændende perspektiver i det. Ambitionerne og intentionerne og politiske meldinger osv. er jo rimelig entydige i dag her. Jeg synes, at ministeren snakkede ret meget om almindelige biblioteker, men hun var dog lige inde på det lidt til sidst. Men at det er helt åbenlyst oplagt, at vi skal have et meget tættere samarbejde og måske endda samme smeltning i forhold til, hvad vi har kendt tidligere, det er for mig logik for perlehøns. Jeg kommer fra en skole, hvor Fællesbiblioteket næste år i 2014 kan fejre 50 års jubilæum. Der har været Fællesbibliotek siden 1964. I de første 35-40 år, der fungerede det som bare fælles faglitteratur og børne- og ungdomslitteratursamling. Og så var det åbent om eftermiddag. Der var folkebibliotekarer, de
i skoletiden, der var der nogle skolebibliotekarer. Det kørte fint og stille og roligt i rigtig, rigtig mange år. Problemerne begyndte at opstå, da vi ville intensivere samarbejdet med personalet. Det var det største problem. Det var folkebibliotekarer, som havde deres faglighed, og det var skolebibliotekarer, som havde deres faglighed. Og det var helt forskelligt, kunne jeg forstå. Jeg synes ikke, det så så forskelligt ud, når man kiggede på det. Det var noget med bøger, det var noget med kontakt til nogen, og det var noget med vores samtaler om, hvad der ville være godt at læse i en given situation, og det var også videre til videre. Så den der personalemæssige barriere, det er måske den største, at der har også lige været lidt ansøgninger af det her. Det skal vi gøre noget ved. Hvem der så skal lede det, det ved jeg ikke, men der skal en eller anden form for fælles ledelse ind over. Vi kan ikke have adskilt ledelse, fordi så er det samarbejde ikke forpligtende nok. Hvis det er frivilligt eller ansøgningsmæssigt frivilligt, det samarbejde, der skal være mellem de to instanser, så tror jeg ikke, det hænger rigtig sammen. Der skal en eller anden form for ledelse ind over. Og jeg er enig med Christine Antorini i, at set fra skolens side, så er biblioteket, skolebiblioteket, det pædagogiske servicecenter, det pædagogiske læringscenter, eller hvad man nu kalder det, så skal det være gerne inde i skolen, og det bliver vigtigere og vigtigere, tror jeg, med en mere fleksibel skole og en længere skoledag. Vi hedder altså ikke heldagsskole. Det er noget, det hedder i nogle kampagner. Så der er ikke noget heldagsskole i regeringsudspillet. Der er ikke noget heldagsskole. Der er noget mulighed i skoledag. Det er ligesom noget andet, synes jeg. Det er virkelig lige andre ting, end det de er. Men en udvidet skoledag, hvor tingene skal foregå mere fleksibelt og i tættere samspil med omgivelser og sådan nogle ting, der vil også formidlingen af litteratur, formidlingen af diverse undervisningsmaterialer, formidlingen af diverse digitale tilgange og abonnementer og den slags ting og sager, det skal vi have udviklet, og vi skal også have et økonomisk rationale ud af det. Vi bliver jo begge sektorer, eller hvad man nu skal kalde det, vi bliver jo vanvittigt økonomisk, fordi politikere har ikke flere penge til os, og så skal vi spare begge dele. Tænk, hvis nu vil du rationalisere os ud af at lave nogle besparelser i stedet for, fordi det er jo en dagsorden indtil videre i hvert fald, eller at vi kunne rationalisere os ud og lade ud til at lave nogle vældige udviklingsaktiviteter. Det er jo det, der er det sjove, det er jo det, der er drivkraft i, så det skal også være det, der skal være målet med det, vi skal lave. Det skal ikke være rationaliseringer på grund af besparelser, men rationaliseringer, fordi vi vil noget. Derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, at der, inden man begynder, jeg synes også, jeg hører det, måske snakke lidt om det, at inden man begynder at arbejde i det her, at man da ved, hvorfor at vi vil det. Hvad er det vores mål med det her er? Det er sådan set okay, hvis målet er, at vi skal spare nogle penge. Fint, og det er det, vi går i gang med. Man kunne også putte nogle andre mål i, men det skal være nogle mål, der er ægte og ærlige, og nogle vi vil gennemføre, nogle vi mener noget med. Så vil det, vi få energi ind i det og gøre noget ved det. Så min tilgang til det her er i allerhøjeste grad, at det er i allerhøjeste grad, at vi skal gå i gang med det, hvis ikke vi er det. Vi har som sagt taget os som lærer hjemme også. Det er så meget pragmatisk i den måde, det fungerer på. Men der er rationaliseringsmuligheder. Der er også gode kulturcenter-tanke i det. Der er også en mulighed for folkebiblioteket at komme meget bredere ud. For der er flere folkeskoler, end der er folkebiblioteker. Så det er jo en måde for folkebiblioteket at komme tættere på borgerne i lokalsamfundet. Så vidt jeg ved, at der sker væsentlige indskrænkninger i antallet af udlånssteder, og så laver man busser og alle mulige forskellige ordninger rundt omkring. Men hvorfor dog ikke bruge de kommunale bygninger, der nu ligger der, også til gavn for begge parter? Det synes jeg virkelig skal. Så er der nogle helt formelle ting med at skolebestyrelsen godkender undervisningsmaterialer og sådan noget. Hvis det er en barriere, så må vi have den fjernet, så må vi have lavet en løsning på det. Det kan ikke passe, at det er sådan nogle ting, der skal bremse vores samarbejde. Så alt i alt, så er mit budskab til forsamlingen her, at det skal vi simpelthen finde ud af. Vi skal udnytte de muligheder, der er. Tak. Ja, da jeg fik slukket spørgsmålet ud, hvordan så arbejder folkebiblioteker og skolebiblioteker optimalt, så kunne jeg ikke have været sukket lidt, fordi nu har jeg snart 34 år, og vi har sådan set startet om det lige siden det startede. Og man kan sige, hvorfor skal noget, der ser så åbenlyst og så enkelt ud, være så svært?
Jeg vil godt prøve at give mit bud på de her 400 til rådighed, der er måske en diskussion anderledes anset i forhold til, hvordan vi har ført debatten med en rigtig lang tid. Først og fremmest, så synes jeg, at vi taler om to vidt forskellige forhold, når vi snakker om samarbejder med to forskellige bibliotekstyper. Der er forskellige sæt af vilkår, og vi snakker om, at der er en hat. Og det mener jeg, at i nogle tilfælde, det er som vi sidder her, der er et lokalefællesskab, og der er en fælles fysisk rammer, et dagligt arbejdsfællesskab og personlige relationer. Og ikke at påstå, at så er det hele så let og ikke at finde fælles fodslag, det er det simpelthen ikke. Men jeg vil i hvert fald sige, at de væsentligt forskellige på de forhold, der eksisterer i langt fleste kommuner derude, det er nemlig et folkebibliotek, der befinder sig et sted, måske nogle filialer, og så nogle skolebiblioteker på nogle matrikler rundt omkring i kommunen. Og det er en helt anden opgave, vi snakker om, når vi snakker samarbejde med folk og skolebiblioteker. Så min pointe er, at vi skal vide, når vi sådan synger og samarbejde mellem folk og skolebiblioteker ud, så kan det være svært at se, hvad det er, vi i virkeligheden taler om, så måske starter vi i øst og vest. Men noget andet er måske mere vigtigt, det er, at jeg tror, at det er lidt forhold for at komme ordentligt i gang i kommunerne, det er, at vi begynder at diskutere, hvad det er, vi vil opnå med samarbejde. Så derfor er jeg glad for, at du andre sagde, at vi vil jo noget med forhåbentligt. Hvad er kernen i samarbejde, og hvad er det egentlig i fællesnævner for os enligt? Og hvad er det for et mål, vi sætter os i fællesskab? For alt for ofte så siges det bare sådan reflekteret, at vi skal have noget samarbejde mellem to institutioner, der begge hedder noget biblioteker, som har nogle arbejdsopgaver, der ligner hinanden lidt. Jeg kunne godt tænke mig, at vi talte mere om børnene og lidt mindre om bibliotekerne i virkeligheden, de børn, som nu er med vores fællesnævner. Og de fælles mål må for mig at se være to. Hvis jeg skal tegne med meget brede pensel, så er den første opgave en fælles opgave om læsning. Vi kan ikke lære børnene at læse i bibliotekerne. Det kan I skolerne forhåbentlig, selvom vi kan se, at der er 20%, der kommer op. Der er 20%, der kommer ud uden at fået evnen til at læse. Men det vi kan, det er måske at fastholde læselysten børnene, og måske også senere i livet. Og det andet formål, det drejer sig for mig at se om digital dannelse. Og det er selvfølgelig nogle vældig brede overskrifter, og dem skal man selvfølgelig ind og skære mere skarpt til lokalt. Men altså, min pointe er her, at det må være formål og indhold, der skal være kernen i vores snak, når vi snakker samarbejde. Og ikke så meget, at vi har bare to forskellige biblioteker. Det må da kunne gøres enklere. Og hvis man ser på samarbejdet på den måde, jeg lige har skitseret med, hvad er det for nogle områder, vi vil samarbejde om, så tror jeg, at vi flytter samarbejde, samtidig samarbejdsankret, som vi kalder det, på skolesiden, til at bevæge sig fra at være skolebibliotekerne, til at være skolerne. Så lidt provokerende vil jeg sige, drop alt den snak om folkebiblioteker og skolebiblioteker. Vi skal til at snakke om samarbejde mellem skoler og biblioteker. Om de to meget vigtige områder, læsning og dannelse. Og det store spørgsmål, man så kan stille, det er, gør vi det så nemmere? Forhåbentlig vil skolelederne, Anders, vil til at tale med bibliotekslederne og holde op med bare at henvise til skolebibliotekaren, lige snart der kommer en henvendelse fra biblioteket. Og begynder at tage nogle mere organisatoriske briller på. Så hvis vi holder op med at sige, at det måske er skolebibliotekaren, der er de primære samarbejdspartner, så bliver man måske også fri for alt det, der har været barriere gennem de mange år, jeg snakkede om før. Frygt og kamp og job og magt og rådighed. Og det har fået lov til at dominere alt for længe. I virkeligheden er det måske danskvinderne, vi skal tale med. IT-vejlederne, vi skal tale noget mere med. Så jeg påstår ikke, at det bliver nemt og enkelt, men jeg synes, at de børn, der skal stå skrevet med store bogstaver og flammeskrift, for de skal snakke sammen, og ikke så meget ord og ting. I mange andre sammenhænge snakker vi om, at vi skal sidde og spørge de borgere, der er ikke sammenhængerne. Så hvorfor ikke også gøre det, når vi taler om folk og skolebiblioteker? Og til sidst, så vil jeg sige, så skal vi have politikerne til at forholde sig til det, og det tror jeg også gerne vil, men vi skal også have dem til at tage det så alvorligt, at de også fastholder den beslutning, vi nu tager. Også selvom der kommer personudskiftning på embedsmands side, og måske så begynder det at blive svært, så skal de holde fast i. Nu skal vi se at komme i gang. Vi skal i hvert fald lave en lille samarbejdsøvelse op ved bordet med jer fire, fordi der var ikke råd til, at der var bibliotek, at I kunne få en mikrofon hver. Så taler jeg heller ikke mundt på den anden. Så I skal samarbejde med den mikrofon, og så kan vandre frem og tilbage deroppe. Så det er den første øvelse. Jeg kunne godt tænke mig, at den startede ved HC.
Fordi H.C. du sagde, at I havde indført tostrenget ledelse. Kan du lige uddybe, eller har mulighed for at uddybe, hvad det betyder? Og så bagefter jeg give mikrofonen til Anders, fordi han sagde, at det skulle man i hvert fald ikke have noget, der havde adskilt ledelse. Så kan du ikke prøve H.C. at uddybe, hvad betyder det, at der er tostrenget ledelse? Og jeg så holdt til at sige noget bagefter, før bare kommer. Det som der er set i det samarbejde her, det er jo imellem bibliotekschefen og skolelederen som den ledelse, der har været ind over. Og de er blevet enige om, at de udfører en dobbeltledelse, kan man godt sige. Og det kan godt være, at de vil erfare, at det ikke er let at have en tosprængende ledelse. Men det har de nu besluttet, at det er den måde, de vil starte det på. Og så må vi så se, hvordan det kommer til at fungere i praksis. Okay, gør det, Anders. Det er ikke sikkert. Det kan godt risikere. Altså, jeg har i hvert fald erfaring for, at hvis man vil have samarbejdet gjort rigtig tæt og forpligtende, og hvad skal vi sige, også uden interne kampe, så er det vigtigt, at der er en eller anden form for fælles ledelse. Men hvis to ledere kan blive enige om det og kan få det til at fungere på den måde, så kan det godt lade sig gøre. Men det her skal I vide, det er næsten lige så svært, som hvis lærere og pædagoger skal arbejde sammen. Næsten lige så svært. Og det kræver altså noget. Det er fuldstændig samme situation, vi står i. Nej, det er ikke helt, men alligevel. Nogle fagligheder, der i den grad ligner hinanden, og hvor man bruger al sin energi på at beskrive, hvor forskellig man er. Hvilken specialfaglighed man har. Og det handler kun om at redde sin egen røv, for at sige det lige ud. Og det skal være, det er vi nødt til at se bort fra. Ellers er der nogle ledere på et eller andet niveau, der er nødt til at træffe nogle andre beslutninger og sige, jamen ved hvad, ud med jer, så ansætter vi nogle nye, der vil være med til det her. Det kan jo ikke nytte noget, at det er sådan noget faglige kampe, der skal gøre det. Jeg ved godt, det er lidt kontroversielt at sige det så tydeligt, men det er da det, der er behov for. Det er i hvert fald tydeligt. Der er en opfordring hernede fra til jer i panelet, der nu er i gymnastiksal, og vi selv vil være ved at rejse jer op, når vi taler i resten af debatten. Ja. Tak. Min navn er Linde Rosa Korn, Bibliotekarforbundet. Jeg skal sige, at det er meget sødt af dig, Anders, at du tænker, at vi går ind og samarbejde med skolebiblioteket, så vi kan få nogle kunder i butikken med sådan ørerne. Der kommer 36 millioner besøg i Danske Folkebibliotek, så jeg tror ikke, det er derfor, vi skal samarbejde. Det klarer vi så fint. Jeg synes, det er meget rigtigt, som Jylland siger, at jeg skal forstå, at vi ikke rigtigt tænker. Altså, vi tænker i Nordsten, hvor der skal være opfordring herfra til også at sige, vi kan se en udvikling nu. Altså, rigtig mange bibliotekar kolleger og bibliotekere, der sidder her, de sidder på forskningsbibliotekerne, og de er 10-15 år foran folkeskolen. Og de kan jo se, at biblioteksbegrebet som fysisk rum er opløst, det digitale materiale, og det er det jo også ramme folkeskolen. Så derfor handler det måske om nu, at videreføre det, som jeg hører Antorini sige, og som jeg hører dig lidt sige, Anders, at skolebiblioteket er hjertet i den danske folkeskole. Ikke som fysisk rum, men måske skal vi tage og kigge på kompetencerne, og der synes jeg også noget andet, der rammer denne debat. Det er at snakke om, hvor er bibliotekets rolle i forhold til undervisning af lærerne. Der, hvor vi er nu rent opholdsmæssigt, det er, at vi har altså skolelærer, som tror, at moonshot, det er sådan noget, man bare ikke kan sætte på i klasseværelset, for det må man gerne. Vi har skolelærer, der viser film, vi har skolelærer, der gør alle mulige ting med materialer og video. Det ved Folkebiblioteket eksempelvis, så jeg synes rigtig meget, som Jytte siger, det handler om kompetencer. Hvad for nogle kompetencer er der bibliotekstilbuddet, som skal ind i undervisningen? På forskningsbibliotekerne har vi fundet ud af, at biblioteksorienteringen fungerer ikke særlig godt. Men det fungerer, når vi sætter det i sammenhæng med undervisning. Så vi skal jo have folkebibliotekarerne ind i undervisningen i 5. og 7. klasse og hjælpe dem med deres projekter osv. Det vil bare opfordre til. Og så vil jeg sige til at det er faktisk en barriere. Materialemæssigt med skolebestyrelsen. Og det vil være skønt, hvis der er nogen, der gad at rydde op i det. Og det vil være skønt, hvis der er nogen, som sagde til Undervisningsministeriet og Børneundervisningsministeriet, at der skulle være meget til at samarbejde med folkebibliotekerne i form af kontaktbibliotekerne. Så det er en opfordring. Det var en opfordring, at der er nødt til at kommentere på det, eller om mig. Altså, om der er nogen, der har lyst til at sige, hvad man kunne lære af skolebibliotekerne. Okay. Ja, jeg vil sige, at det er klart, at vi kan ikke lave verdens bedste løsninger i et forsøg. Men et forsøg, det er at prøve at komme videre. Jeg tror, at en af de store hurdler,
som vi i hvert fald har arbejdet med at komme et godt stykke af vejen med, det er at få medarbejdergrupperne til at acceptere og respektere hinandens kompetencer. Og med det som udgangspunkt, så mener jeg, så kan vi begynde at arbejde videre på at udvikle, hvordan vi nu kan bruge hinandens kompetencer. Så det tror jeg, det er forhåbentlig et af de resultater, vi når fremover. Mit navn er Susan Kjeldgaard, jeg kommer fra Bækskov Kommune. Det er en lille kommune, som er meget arealmæssigt ret stor, men jeg er på Nordsjælland. Og jeg er ny politiker, jeg har kun været politiker i 3 år, så derfor så sidder jeg sådan med et stort spørgsmålstegn. Oppe i Gribskov, der har vi siden 2004 haft fælles skole- og folkebibliotek i en af vores byer. Vi har lige sammenlagt et andet i Helsinge, folkebibliotek og skolebibliotek. Vi har 1 ledelse, eleverne har 1 lånekort, og vi har 1 samling. Så hvis I godt kunne tænke jer at vide, hvordan det fungerer, kan I komme op og besøge os. Mit navn er Signe Helfer, jeg kommer fra Frederiksberg. I skal også meget velkommen på Frederiksberg, men nu er det derfor, at jeg tog. Jeg er meget enig med dig, Jytte, i, at det, der er vigtigt her, det er selvfølgelig at se, hvis vi gør en unge, det hele handler om. Noget af det, som jeg godt kunne tænke mig at høre jer som en konkret bud på, og som jeg selv er meget lidt optaget af, er, hvordan bibliotekerne, folkebibliotekerne, kan hjælpe de der 20% af de unge, der er at læse ordentligt. Jeg har selv sådan en tanke om, at noget af det, som er fedt på folkebibliotekerne i dag, det er jo, at man kommer, der er lyst. Og man kommer der ikke, fordi der står en skolelærer til skalo, eller fordi ens forældre nødvendigvis har formet en. Men at man ligesom får den kultur, som ligger på mig, ligger i folkebibliotekerne, man kommer, der er lyst, og der er adgang til klassematerialer, det er gratis, og man kan gå uregistreret ind, og der er ikke nogen, der på den måde følger med dig, at man kan få de værdier over og gribe fat i nogle af de der unge mennesker, som har mistet lysten til at læse og mistet lysten til læring, og ligesom at få hjulpet dem på vej. Altså det er der, det går meget, det er rigtig, rigtig interessant med samarbejde. Det kunne jeg godt tænke mig at høre, om I har nogen sådan konkrete bud på, hvordan kunne man blive bedre til det, end man er i dag. Anders, vil det hjælpe til at lære børnene at læse? Og så Jytte, hvad er det? Meget gerne. Folkeskolereformen er jo temmelig ambitiøs i sin overordnede beskrivelse, som det er lagt ud. Vi har jo ikke set selve udmøntningen af den, og hvordan det rent faktisk bliver, og hvad timetallet rent faktisk bliver. Men intentionerne om, at via en udvidelse af skoledagen, skal have meget større grad af fleksibilitet puttet ind i den skoledag. Det indeholder også samarbejde med andre personalegrupper inde i folkeskolen, sådan så det ikke bare er lærere, der er der, men at det også er pædagoger sågar. jeg skal ikke ironisere mere om det, tror jeg. Men jeg tænker helt naturligt også folkebibliotek, musikskoler, billedskoler og hvad der er rundt omkring, at tanken er jo, at vi skal meget tættere samarbejde om de her ting. Så jeg synes, at rammen er lagt, eller hvad skal vi sige, åbningen er givet, ballet er musikken er begyndt at spille, så lad os komme i gang med at danse, men vi skal altså hjælpe hinanden med at udvikle det, så det bliver ordentligt og godt. Og så skal vi, kan I måske høre på mig, alle de barrierer, der måtte være, væk med dem. Ja, det lyder nemt, ikke med dem. Ja. Men du spurgte mig, om I havde nogle bud på nogle måder at lære børn, og jeg sagde før, kan jo ikke lære børn at læse på bibliotekerne. Det har vi skolerne til, men det vi måske kan, det er at medvirke til at skabe et anderledes læringsrum. Vi har i øjeblikket nogle læseklubber for børn og hørende, en på den lokale byggelejeplads, det er mest piger. Men der får vi da nogen samlet op og får dem givet lysten til at læse. Nogle gange så foregår det rundt om bålstedet derude, og det er mest skønlitteratur. Så har vi en for som vi har ikke skrevet det for drenge, men det er en med udgangspunkt i faglitteraturen. Og de laver eksperimenter, jeg ved ikke hvad de laver, og det foregår så på biblioteket. Men der får vi nogle drenge ind, som egentlig er fremme på at læse. Så over vil jeg sige, at vi kan måske være med til at skabe nogle læringsrum, udfald til en læringsrum for dem, der måske ikke befinder sig så godt i skolen, og derfor ikke får så meget fag i læser. Du må gerne give mikrofon til Susanne.
Ja, men vi skal tænke lidt anderledes, og jeg tænker netop læringsrum, altså frivillige. Altså, jeg kunne sagtens se for mig, der kunne være grupper, der dannede lektiecaféer. Vi har også på Nørrebro har vi nogle sportsforeninger, som faktisk har lavet nogle rum, hvor drengene kan gå hen og lave forskellige, de kan spille computer med, men de får folk rent faktisk også hjælp til deres lektier derhjemme. Så vi skal tænke lidt mere, altså nu med alt respekt, så tænker man jo lige sin faglighed, når I er ansat og skole og sådan, men det kan også foregå på andre måder, og netop hvis børnene er ved at være skoletrætte og har brug for noget andet, så skal vi prøve at tænke lidt anderledes. Hvad skal vi bruge aktivitet, Simon, til? Ja. Jeg var jo lidt inde på det før, synes jeg, men det signal, der ligger i at skulle lave en anden måde at drive skole på, det er den vending, ministeren bruger den hele tiden. Det er en anden måde at lave skole på, det er en anden måde, vi skal gøre det på. Vi skal kunne udfordre os de sidste 20%, vi skal kunne udfordre os de drenge, som drøn rundt og ikke rigtig får ud af det. Vi er nødt til at gøre det på en anden måde, og en mere fleksibel måde, og det gælder altså, jeg er fuldstændig enig med dig, at det gælder også om at have nogle fælles mål, men det gælder altså også om at have nogle fælles samarbejde. Fælles mål om, at nu skal vi lære dem at læse, eller hvad det nu handler om. Det er jo godt, men jeg synes også, at vi skal have noget samarbejde, også for at kunne få det rationale ud af det. Og det vigtigste rationale, ja, det er selvfølgelig samlingen og abonnementerne og alt det der, men det er jo også personalet. Vi er nødt til at bringe personalet tættere sammen. Det ser jeg som en oplagt ting, hvis det skal blive til noget alvorligt med det øget samarbejde, og det synes jeg altså, det skal. Men omkring det der med, der var en, der spurgte, hvad er det egentlig skolebibliotekarerne kan, som folkebibliotekarerne ikke kan. Og det de hele tiden holder på, det er jo, at de kan lave undervisningsforløb. De kan finde de rigtige materialer til at lave de pågældende undervisningsforløb og sådan nogle ting. Og vi skal da have alle kompetencerne. Men rigtig mange af kompetencerne, de er altså fuldstændig de samme, om det er til skolebibliotekarer eller folkebibliotekarer. Langt det meste vil jeg næsten våge på at stå, det er altså samme kompetencer, så er I dygtige til i nogle retninger og længere uddannede og sådan noget, så derfor forventer jeg da også, at I kan meget mere, end en skolebibliotekar kan. Det sådan burde det da være i hvert fald. Men lige nøjagtigt det der med at have undervisningstilgangen til det undervisningsforløb og rådgive vejledende af lærere omkring undervisning og didaktiske overvejelser og den slags ting og sager, det må ikke smutte. Og det kan da være, at I kan lære det, men fint, så er det sådan der. Jeg er Karl Nielsen, som udforstående iagttager med relation til Københavns, Lyngby og Sorø kommuner, efter det er børn og børnebørn, så vil jeg sige, at det er meget klart, at man taler, og det har man gjort i mange, mange år, for ikke at sige årtier, om samarbejde. Man udtrykker ønsker om at samarbejde, men man gør ikke rigtig noget ved det, hvorfor ikke? Og det er jo meget tydeligt ud fra den gang, at den vand ud af ørerne, som Susanne Møller kom med omkring problemerne i Københavns kommune, at der ikke er vilje til at træffe beslutninger. Der er ikke nogen, der synes, de har kompetencen. Der er ikke nogen, der vil træffe kompetencen. Der er ikke nogen, der hverken oppefra eller nedefra vil gå efter at truffe beslutningerne. Så i den sammenhæng, så kan man med København fortsætte med at tale, som man har gjort i foregående 35 år, den næste 35 år. Det er nok ikke svar nok, at vi er midt i Ørestad Bibliotek. Du må komme med noget mere. Der er store problemer med det der, men det er ikke bare at lægge sammen, fordi København er alt for stor. Vi er faktisk i gang i øjeblikket med at lave strukturarbejde i København, hvor der vil blive taget nogle beslutninger på at sammenlægge nogle ting og sådan. Men så vil jeg godt sige, at vi som politikere hele tiden udfordrer og presser forvaltningerne, og jeg ser nogle ting rykke sig. Men det er rigtigt, det er svært. Det er rigtig, rigtig svært. Jeg har også nyt været her fra 2010, så, men... Forvaltningerne er jo et socialt problem. Ja, det er klart. Det er meget rigtigt. Og vi kan have vores politiske visioner og så videre, men der skal presses nogle ting igen. Jeg synes, vi har gjort det nogle steder, og som sagt, nu er vi i gang med strukturarbejde. Men der er et stykke vej nu, det er det fra nu. Men Susanne, skal der simpelthen en ny byggeri til, for at det her kan lade sig gøre?
Nej, det mener bestemt ikke, at det frem skal være nybyggeri. Men det handler om, at man begynder at tale sammen. Og vi begynder også nu på... Jeg kan fortælle, at vi har arbejdet i Kulturfællesudvalget meget mere åbne fysiske lokaler til blandt andet folkeoplysende virksomhed. Og det i sig selv har været en udfordring at få skoler og plejehjælp, så det kan sundhedsforvaltningen til at lukke døren op for samfundet udefra til at komme ind på deres indemærker. Men vi har fået rykket noget, vil jeg sige, og vi bliver ved. Men tænk til tid. Britta Pils fra Aarhus. Jeg er erfaren chef for kommebiblioteket og har lavet det i 5,5 år og kan sige, at der er mange udfordringer, men hvor er der også utrolig mange glæder på begge sider. Men jeg vil egentlig gerne tage et helt andet udgangspunkt. Jeg har peget på, at vi står med to udfordringer. Vi står med en udfordring, der hedder digitale læremidler, en udfordring, der hedder den digitale folkeskole, og så står vi med et danskernes digitale bibliotek. Og jeg tror, at det er utroligt vigtigt, at vi prøver på nu at sætte os ud over og diskutere lokale fællesskaber og materielle fællesskaber. Lige om lidt har vi et fælles bibliotekssystem, så får vi også lige det problem ud af vejen. Vi bliver simpelthen nødt til at prøve at løfte os op og se det, der handler om viden og læring og dannelse i vores kommuner i et mere et fuldt perspektiv og se på, hvad er det, der skal til fra alle sider for at gøre det her bedst muligt. Ungerne, de er fløjtende ligeglade med, hvor den bog kommer fra, hvis de vil have den. Og sådan er det. I forbindelse med Palle Skærebod, som er et website for børnene, som er udviklet af folkebibliotekerne, der får vi lige om et øjeblik, der kører forsøg nu, mulighed for, at børnene bruger deres unilogin, som de bruger i skoletiden, også til Palle Skærebod. Når vi får fælles bibliotekssystem, så er børn hele tiden, de er også elever hele tiden, men de skal ikke hele tiden forholde sig til to forskellige systemer. Og det samme vil kunne være muligheden for undervisere inden for folkeskoleområdet. Så jeg synes egentlig, jeg kunne rigtig godt tænke mig, om vi prøver at forholde jer til det i et perspektiv, hvor vi lige om lidt, i hvert fald inden for ganske få år, og måske allerede lige nu, står i en helt ny situation, hvor jeg ikke snakker om, at om det enkelte skolebibliotek også skal være folkebibliotek, men taler om, hvordan laver vi en overordnet politik ude i kommunerne og strategi på det her område, som så rækker langt videre. Løft blikket, bliver der sagt. Liselotte Hildestrøm er formand for Kommunernes Skolebiblioteksforening. Jeg kommer fra en kommune med 45.000 indbyggere, og vi har også ofte på tværs af skoleudvalget og kulturudvalget en diskussion om, hvordan løfter vi den her opgave. Jeg tror, vi er nødt til at kigge på hinanden som politikere og sige, at vi skal tage nogle beslutninger. Fordi at vi har rigtig mange dygtige folk ude, og de har rigtig høj faglighed, og der er rigtig mange, nu kan lære dem så undskyldninger. Jeg tror, der er mange ting på vejen, vi kan rydde af, hvis vi er enige om, at det, vi har for øje, det er vores børn. Vi har en kerneopgave, der hedder læring. Vi skal danne og uddanne vores børn så godt som overhovedet muligt til den fremtid, vi så skal ind i, og den videreuddannelse, vi skal ind på. Så jeg tror, det er vigtigt, at vi lover hinanden, at vi tager de politiske beslutninger, og dem tør vi at slå ind, og vi skal gøre det i fællesskab. Politikere, der skal tage beslutninger. Ja, Susan Kjeldgaard igen, og det er faktisk lidt en opfølging til det, du lige har sagt, og det er, at knaster og udfordringer handler tit om bekymring. Og så længe der sidder politikere, som ikke træffer beslutninger, så forlænger vi bare knaster og udfordringer. Så jeg tror, at nogle gange, så skal man turde tro på det, man tror på, og så skal vi. I rækker varmen op i sin dine. Jørgen Rune Rasmussen, politiker i Silkeborg, men også mange år lærer i Folkeskolen. Jeg måtte, og det er vel også på det tidspunkt i debatten, hvor vi kan komme en lidt kætters bemærkning. Jeg har altid, når jeg har diskuteret med mine kolleger i Folkeskolen, sagt, hvad er det egentlig, der gør, at det er så logisk, at en skolebibliotekar skal være en skolelærer? Hvad er det egentlig, der gør, at det er sådan, nu vil jeg ikke kaste nogen retræte på os, jeg tror nok, det er et hårdt job at være skolebibliotekar.
Men hvis man skulle forfølge logikken, hvorfor er det så, at man ikke også siger, at skoletandlæger skal være? Det var den lille bemærkning. Så jeg prøver at komme med den lidt mere seriøs og sige, hvad er det egentlig, der gør, at vi ikke, når nu vi ved, at der bliver et fælles bibliotekssystem for folkebibliotek og skolebibliotek, og når vi ved, at den digitale udvikling gør, at det faktisk vil være et fedt oplevet af brugerne. Hvorfor er det så ikke også et mål, at vi arbejder for, at det er bibliotekar, der arbejder på folkeskolen? Hvorfor er det ikke uddannet bibliotekar? Eller man kan godt sige, hvorfor er det ikke en fælles uddannelse? Hvorfor er det ikke en del af bibliotekaruddannelsen at være skolebibliotekar? Anders, jeg kan lytte. Det er helt oplyst, at der er forskellige faglige tilgange til de to funktioner i skolen og så i folkebiblioteket. Jeg har været inde på den pædagogisk-didaktiske og planlægningsmæssige del af det, og kunne finde de rigtige materialer osv. Det kan bibliotekar også. Om det er en skolebibliotekar, der er dygtig til at låne bøger ud, eller det er en folkebibliotekar, der er dygtig til at have med lærere og børn at gøre, det er for mig at se sådan set fuldstændig ligegyldigt. Vi skal have nogen, der er rigtig hamrende gode til at udføre det arbejde, der er brug for. Det er sådan set det handler om. Men jeg sad og var ved at udvikle en tanke om ikke vi skulle fusionere simpelthen. Hvorfor gør vi ikke det? Hvorfor er det, at vi ikke siger, at nu er vi en enhed, skole, og vi har så mange sammenfaldende ting. Vi udvider både skolens og bibliotekets ressortområder, det ved jeg godt. Men kunne vi håndtere det, hvis vi simpelthen fusionerer? Det kunne være spændende, hvis der var en kommune, der ville prøve at arbejde med det, og lade det gå ind. Og det vil sige, ledelsesmæssigt, personalemæssigt, meget større sammenblanding, meget større fællesskab ind i det. Det kunne jeg da godt se nogle rigtig gode perspektiver i, hvor vi kunne udnytte hinandens fagligheder, hvor vi kunne udnytte hinandens ekspertiser, og udnytte hinandens tilgang til tingene. Og åbningstider. Og åbningstider. Ja, ja. Hele af skolen. Men gå hjem og fusionere. Ja, den der totale fusionering, det var der faktisk store indsatser til i kommunen for år siden. Der kom det her barriere sgu alligevel ind over. Så det må jeg sige, det faldet lidt til jorden igen. Men det var egentlig ikke derfor, at jeg gerne havde ordet. Det var egentlig Britas opfordring om at komme op i helikopterperspektivet. Og det, der vil sige, at jeg synes også, at vi har nemlig en enhed i kommunerne. Og i stedet for at lave sektorpolitik og bibliotekspolitikker, som den her forening jo har opfordret kraftigt til, og skolepolitikker, så indtil for nylig, så er bibliotekschefforeningens bestyrelse, og det opfordrede vi rent faktisk for kulturchefforeningen til, om vi skulle prøve at udarbejde en videnspolitik. Og så kunne vi måske være til at byde ind med de forskellige institutioner og sektorer. Hvad kan vi så byde ind med for at leve op til og få den til at flyve som en videnspolitik? Fordi vi sidder jo alle sammen med nogle uddannelsesudfordringer mere eller mindre i vores kommuner, og få løftet uddannelsesniveauet. Så vi skal nok til at se på de politikker lidt på tværs af... Jeg føler sig overset med et spørgsmål. Nej, godt. Så prøver vi lige at samle op. Et af elementerne hedder vist til politikken, tager jeg nogle træt beslutninger, fordi der er andre, der gør det for jer. Så hører jeg, at det er vigtigt med sådan et Simon Sinek, start with the why. Hvorfor er det, vi gør det her? Det giver måske mulighed for, at man rent faktisk kan få alle personale moment. Jeg har ikke hørt nu, hvordan man knækker det her med, at det kun bliver større, i nybegynd, bortset fra Gribskov. Og jeg har også hørt op på Gribskov selv, så alle, der vil inspireres, kunne tage en tur derop. Så tror jeg, at det er en opfordring til at respektere hinandens fagligheder. Nu har vi ikke så mange skolebibliotekarer til stede. Jeg ved ikke, om jeg har været det. Men det kunne være, at man skulle kunne i sine kroner og få en snak med dem. Og så tror jeg, at jeg gør en spændende spørgsmål. Gå nu i gang. Tak for debatten. Der er rundvisen på plads nede i Øst og Bibliotek. Og der kan vi så spørge nogen om, hvordan det er rigtig svært udfordring i bilen, den har jeg været.